Benarbejde i defensiv. Vi har en lille konkurrence her, hvor det gælder om at få væltet alle boldene så hurtigt som overhovedet muligt. Vi har tre herover, tre her, og det samme har vores modstander over på den anden side. Så har vi den syvende bold stående deroppe under nettet, og det gælder om, hvis skiftevis jeg vælger en der, vælte en der, og så kom hurtigst op og få væltet den sidste bold. Men udover at gøre det så hurtigt som overhovedet muligt, skal vi holde godt fokus på vores benarbejde. Så vi skal have god afstand mellem benene, lave et tyngdepunkt, og så ellers bare gøre det så hurtigt som overhovedet muligt.